Hej. Hej så. Og velkommen til Expedit. Vi har en verdensnyhed, og Nikolaj, den nyhed, den har du glædet dig til. Helt bestemt. Jeg har fulgt med på sidelinjen rigtig længe for BMW. Siden 2018 er de jo begyndt at forske i det her med selvkørende motorcykler. Og der er jo nok flere af jer, der har set nogle videoer rundt omkring på nettet. Men nu er det altså lykkedes for dem endelig at komme med udstyr til sådan en fed 1300, som den vi sidder med her. Det man gør, det er, at man tilkøber en pakke til en, der er fuldt udstyret. Og så sætter du den i FSD køremode, ja. Indtaster destinationen på GPS'en her, og så læner man sig simpelthen bare tilbage og nyder turen. Og selve navigationsdelen, det er PPS, militærets navigationsstyring, for at få det til at lade sig gøre. Lige præcis. Som Nikolaj sagde, har du alle pakker, så koster den her kun 10.424 kroner. Vi glæder os til at tage imod jer, og så vise jer den her super fede verdensnyhed og fortælle meget mere om den. Så kig ind, lad os få en god snak, og så ses vi. Hej så.